Christiania TV. Vi er på folkemødet 2015. Vi skal rundt og spørge nogle af de folkevalgte politikere, nogle af interesseorganisationerne om forskellige emner. For eksempel noget om legalisering af cannabis, TTP, og hvad de egentlig synes om materiel vækst og vækst i det hele taget. Politikerlede og en masse andre spørgsmål. Faktisk så vil vi også opfordre jer derhjemme til at sende nogle spørgsmål, hvis I har noget. I ikke selv kunne komme til Bornholm, men I gerne vil have noget, vi skal spørge politikerne om. Noget, I brænder ind med. Så må jeg hellere hurtigt sende det til os, og så skal vi nok prøve at få de rette spurgt. Vi sidder her med Anton Grav Larsen, som sammen med hans to medkommende, Christoffer Ellesgaard og Markus Bensen, har skrevet bogen Magteliten. Men hvad er det? Først og fremmest, kan du lige beskrive kort, hvad det er, du har gang i der? Jamen, det her det er den indre kerne i et ret stort netværk, vi har indsamlet. På et netværk på 37.000 mennesker, forbindelser i 5.000 forskellige netværk. Det her det er så den indre kerne, som er det, vi kalder magteliten i Danmark, som er de bedst forbundne danskere og den gruppe, som integrerer på tværs og, hvad skal man sige, tager de afgørende beslutninger i Danmark. Så hvis vi skulle prøve at præge processen med legalisering af cannabis til at blive foretaget hurtigere, hvad kunne vi så, hvordan kunne man gribe det an? Så det, i forhold til cannabis-spørgsmål, så skal man se, er der nogen, der har økonomiske interesser, for eksempel. Det kunne være landbrug og fødevare, et godt sted at starte. Og så vil man så også se, jamen, er der ellers nogen allieret i magteliten i det her spørgsmål, og lige præcis på cannabis-spørgsmål, der er CEPOS, som også er integreret her i magteliten, jamen, de er også med. Jamen, så vil man gå ind og finde folk, der er forbundet til CEPOS, folk, der er forbundet til landbrug og fødevare, gå ind og påvirke dem, de fagforeningsledere, som kan få, hvis medlemmer kan få arbejde i en eventuel cannabis-industri, jamen, det vil så være dem, man skal gå ind og kigge på. Og så vil det ligesom sprede sig. Og så vil man måske også gå efter folk, der er økonomuddannet og sådan noget, ikke? Og næppe læger og den slags. Altså nu går jeg rundt hernede på folkemødet, så hvad var det næste telt, hvor jeg lige skulle gå hen og finde nogle af de centrale magtspillere for at kunne tale med dem og høre deres syn på sagen? Du skal helt bestemt gå ned til Landbrug og Fødevare. Det vil være det helt rigtige sted. Så måske også finde CEPOS og Liberale Alliance, så lave en alliance med dem, organisere et fællesskab, men så måske også få dem til at være spydspids. Det er måske det bedste råd. Så hvor kan man egentlig læse mere om hele det her og med Magteliten? Altså, man er jo meget velkommen til at købe vores bog, Magteliten. Men ellers så kan man gå på magtelite.dk, hvor man kan få lov til at søge i netværket. Ikke bare det her, den her, de 423, men også noget mere. Og så vil vi jo også meget gerne have penge til mere forskning. Sådan noget her, forskning er ikke helt billigt. Men der kan man støtte os på vores crowdfunding. Og crowdfunding, og det er jo sådan en total fresh new step. Altså. Vi er meget unge. Ja, og med fortsat godt folkemøde, og tusind tak. Jo, tak. Var det godt, Jens?